much industries more consume. The gazillion miles off the sky is an orbital station where you can fly, moving up and out, leave it all behind. A new life is what you find. Spaced out on an orbital station. Spaced out, you have reached your destination. Spaced out, the Martians are coming. Spaced out. Det sorte hul. Sorte huller er ved at være ret irriterende. Mm-hmm, de er overalt i parken. Geo burde virkelig gøre noget ved det. Til at tro på det her. Mor, far, Betty! Der er lige sket mig det vildeste! Jeg går i søvne! Vidste I det? Ligger det til familien, mor? Hvad? Nå, men hvad med din familie, far? Må jeg få noget morgenmad, mor? Hvad er der galt? Hvad stiger I på? Hey far, hvad er det for et flæskebjerg? Er det et Boris at slæbe med? Nej, ikke så vidt jeg ved. Du er en meget uhøflig ung mand. Er der aldrig nogen, der har lært dig at banke på, inden du går ind i et hus? Hey, hvad sker der? Det er mig, Benjamin! Vi kender ikke nogen Benjamin. Unge mand, du kan da ikke bare komme valsende ind og forlange gratis morgenmad? Forlange gratis morgenmad? Er I gået for forstanden? Det er jo mig, jeres søn, Benjamin, drengen vi fik for 10 år siden. Er I med? Virkelig godt. Meget taktfuldt. Vi har prøvet at få en søn de sidste 3 år. Så nu, så gris. Det skal nok gå alt sammen. Du må hellere gå hjem nu, knæk, inden mit temperament kommer over. Far, hold op med det pjat. Jeg bor jo her. Sig det til dem. Det er i orden, mor. Han går nu.
Gå så hjem med dig, eller du kommer alvorligt til skade. Men det er jo det, jeg siger. Jeg er hjemme. Lad mig vise dig mit værelse. Jeg kan bevise det. Jeg er ikke skør. Mit værelse er lige bag ved den dør. Nå. Usle ungdomsforbryder! Hjælp! Politi! Okay, okay, slap af! Jeg er nødt til at vågne. Jeg er simpelthen nødt til at vågne. Men hvordan? Det må være en temmelig dyb søvn, når jeg kan drømme sådan noget vildt noget. Jeg har det. En dreng må gøre, hvad en dreng skal gøre. Nå, det var da for sødt værd. Helt ærlig, ungdommen nu om dage. Jeg er dobbelttjekker låsene i aften. Jeg føler mig ikke sikker, så længe han lusker rundt. Han ser fortabt ud, den stakke. Hold da op. Se en basse. Jeg kan godt forstå, at han er hjemløs. Hvem har råd til at have ham på kost? Han vejer da mindst et ton. Jeg siger, at den knæk kunne brødføde en hel landsby i en måned. Jamen, det kan vi da ikke. Kan vi? Der tog I virkelig fusen på mig. Til at starte med, troede jeg, I mente. I var ret overbevisende. Hvis I det var det, var det din far? Nej, Betty, det er lige din stil, søs. Kom nu, indrøm det. Nå, jeg smutter. Vi ses, Sønneke. Hej far, ha' en god dag. Og sikke et nummer. Der fik I mig virkelig. Bedste var også meget troværdig. Holdt! Anmoder om audiens nu øjeblikkeligt. Det er meget vigtigt. Hans Majestæt tager ikke imod besøgende før efter klokken 2. Men det er vigtigt. Det drejer sig om ceremonien på søndag. Hej, hej, unger. Ha' en god dag. Hej, mor. Opfør dig nu ordentligt, Benny. Nej, mor. Jeg hedder Benjamin. Det er i orden. Han sagde ja. Åh, gudskelov! Hej, Bobby! Wow, dårlig karma for Bobby-drengen. Han var også med i det, ikke? Skal du noget på søndag? Det ved jeg ikke. Sikkert ikke. Hvorfor spørger du? Åh, ikke for noget. Bare glem det. Åh, en ny elev! Det er for sent, fru Schumann. De er gennemskuet. Det er ham, vi skal bruge til søndagsceremonien. Nå, sådan. Det var godt. Okay, hvad er der med søndag? Hvad er det egentlig med den der ceremoni, som jeg ikke må vide noget om? Det er en ceremoni, hvor du, unge mand, er midtpunkt. Ja, i allerhøjeste grad. Er jeg? Lille mig? Jeg troede, at midtpunktet i en ceremoni fik gratis mad og blev hyldet. Venner, på denne den 5. søndag i pelsens år afholder vi den store hundemadsceremoni. Brødre og søstre, tillad mig at præsentere vores store herre, vores mester, vores sjælepilot, den fantastiske store vosehund.
Hvad er det her for et skønt sted? Nå, jeg håber, det er en drøm, så jeg kan vågne. Luk mig ud! Luk mig ud! Ja, det er mig, Benjamin! Benjamin Martin! Er alle klar til den store hundemadceremoni? Det er vi, store vovsehund. Er alle klar til den ceremonielle offring? Det er vi, store vovsehund. Men først vil vi bede om en gunstbevisning. Lad Boris gå og modtage dette velpolstrede offer i stedet. Men jeg er din søn, Benjamin. Hold nu op med det, pjatfar. Det er ikke sjovt længere. Oh. Vi accepterer. Tak, Georg. Uden din hjælp var jeg ind som hundemad. Det var så lidt, Boris. Arme dreng. Hvad? Nød du ceremonien, kære? Helt sikkert. Den lille nørd skreg, så det virkelig kunne høres. Åh, ja, det var frygteligt. Hey, vil du med hjem og spise, Boris? Ja, jeg vil jo ikke trænge mig på. Sluder, det er jo trods alt store hundemadsdag.